Hej, jeg hedder Tanja. Jeg arbejder ved Nemo.dk. I dag skal jeg fortælle jer om den her AEG opvaskemaskine, som hedder F99009W0P. Det er en energiklasse A-maskine med et lavt lydniveau på 39 dB. Den har touchbetjening herop. Man starter den herover, og her kan man så stille, hvad for et program man vil vælge. Og så har den jo forsinket start, så hvis man vil have den til at starte lige inden man kommer hjem, så den er færdig, når man kommer hjem, så sætter man den til det givende tidspunkt, og så er den færdig, når man kommer hjem. Og den stopper også selv, når maskinen er færdig. Og indvendigt her, der har du et rigtig dejligt lys, så du kan se, hvad der foregår inde i maskinen. Og selve maskinen er god rummelig, og i hele karret herinde, det er lavet i rustfri stål. I underkurven her har du bestikbakken. Og overkurven her har også en lille bestikkurv heroppe, som man kan variere lidt fra side til side, alt efter hvor man har de høje glas henne for eksempel. Og kurven kan justeres op og ned, alt efter igen, hvor meget plads man skal bruge nede i bunden. Og den har varieret spulestyrke, alt efter hvor beskidt en service det er. Det er sådan ordene om denne AEG opvaskemaskine her. Så hvis man finder den billigere et andet sted, så giver os et kald, så da vi kører med prisgaranti, så matcher vi prisen.